under lige den dag her hos jer. Lige så jeg skal en bil. Langsomt omgang.
af de her træner, som er på opgangshøjde. To andre er køre videre, nu med en ny chauffør bag rattet. Og er stadig god. Der er ikke nogen, der har regnet på det.
Sådan der, det er sådan stærk det der, drenge. Se lige glad ud. Fred kigge. Ja, det er skiltmontøren der. Sådan skal det være, skilder. Man skulle egentlig tro, at de var mere glade, end den havde vundet. Sådan der. Tommelfingrene er sammen. Sådan der. Flot. Værsgo. Tillykke med jer.